indlæg fra Lisbeth Poulsen. Nej, vi venter lige. Folk har stået i kø, så vi lader folk komme til i rækkefølge. Næste taler er Lisbeth Poulsen. Og igen vil jeg bede om, nu hvor vi har mange indlæg, at det er kort i det omfang, det er muligt. Tak. Og jeg er her i dag på vegne af kritiske aktionærer sammen med Frank. Men jeg er lidt mere venlig. Må vi se. Tak for beretningen til formanden. Tillykke med det flotte resultat. Og også tillykke til alle jer, der sidder herude som aktionærer, for det udbytte og det tilbagekøb, som der nu kommer, og som er foreslået. Det er jo et rigtig højt beløb. Noget af det kommer jo fra boligejerne, det er måske også nogle af jer derude. Omkring 20% af det, der er foreslået i tilbagekøb og udbytte, det kommer jo fra de her stigende bidragssatser. Og hvis man kigger på Realkredit Danmark gennem de sidste 5 år, så er det jo kraftigt stigende. 70% er det steget siden 2012 fra knap 2,5 milliarder i 2012 til knap 4,2 milliarder i 2016. En stigning på 70%. Og det er som sagt de her 3,8 milliarder, der bliver betalt udbytte til Danske Bank, og som så igen svarer til 20% af det, der er foreslået til at uddele til jer og alle andre aktionærer. Så mit spørgsmål er, hvordan det kan forsvares at have så høje bidragssatser, stigende bidragssatser, som bliver betalt af boligejerne, hvis det ikke var for at polstre sig, som vi hører. Vi hører jo, at det er kapitalkrav, der skulle være skyld i det her, og derfor bliver man nødt til at polstre sig. Men hvordan hænger det så sammen med, når det bliver betalt i udbytte? Det er jo heller ikke et spørgsmål om, at vi står i den situation, som vi gjorde lige efter krisen med massive nedskrivninger. Det er sådan de facto nærmest 0, 182 millioner i 16, så vidt jeg husker. Det er jo ingenting i det store billede. Så det er et konkret spørgsmål om, hvordan det er rimeligt at have stigende bidragssatser, fordi omkostningerne, kan vi også se, de har været stort set de samme de sidste 5 år. Og kan man retfærdiggøre så stigende bidragsstigninger i et realkreditmarked, hvor at der ikke er særlig god konkurrence, og så ikke bruge det til at polstre sig, som argumentet har været, men at udbetale det i udbytte. Tak. Tak, og jeg giver ordet til formanden, og den næste taler herefter er Lars H. Nielsen. Men værsgo til Thomas Borg. Ikke fremmed til formanden endnu. Tak for spørgsmålet. Jeg tror vi skal ta et lite steg tilbage og sætte det lidt i perspektiv. Vi er så heldige i Danmark og ha en av de mest effektive boliglånssystemene i hele verden, som har eksistert i mange hundre år, og som vi aldrig i deler av samfunnet skal prøve å verne om, til tross for noen kraftige mulige reguleringer som kommer i fremtiden. Det er også slik at på grund av det så har vi en av de mest effektive og en av de mest gunstige belåningsmuligheter og de billigste i hele verden i Danmark. Det har vi også i dag. Så utgangspunktet som vi har i dag er meget godt, og Danske Bank som eier av RD er en vesentlig spiller og leverandør av de løsninger og produkter som kundene har glede av. Du hentydet et par ting. Det ene er prisjusteringer. Realkredit Danmark har vært og er meget konkurransedyktig i dag. Det ser vi på veksten i det vi da forkortet til RD. Og den prisjusteringen vi gjorde i løpet av 2016 omfattet cirka en tredjedel av kundene våre, altså to tredjedel av kundene våre var ikke berørt. Bakgrunnen for dette her er at vi så at mange av våre kunder gikk inn i det vi kaller de korte lånene, som Finanstilsynet har bedt oss om å være varsomme på,
og vi ønsker å motivere til at kundene går fra den korte enden til den lange enden. Og det ser vi at mange av våre kunder har gjort til glede for de og til glede for banken og samfunnet, altså man får mer forutsigbarhet på de lange tingene. Det andre du hentyder til er avkastningen eller dividenden fra RD. Vi skal huske på at Danske Bank, altså våre aksjonærer, har lagt til RD, eller ja til Danmark, ca. 46 milliarder kroner for å sikre at vi kan utstede obligasjoner slik at vi kan finansiere oss billig og gi den fordelen videre til våre kunder. For det så har vi hatt gjennomsnittlig en avkastning tilbake på ca. 8%. Altså det var ca. 3,8 milliarder i fjoråret. Det synes vi er rimelig tatt i betraktning av at dette er soliditeten vi prøver å bygge opp. Så igjen, det er ingen motsetning mellom at vi virkelig prøver å lave innovative, gode, konkurransemessige produkter til våre kunder, men samtidig må vi gi våre aksjonærer en mulighet til å få en fornuftig avkastning i en balansert langsiktig lønnsomhet. Det føler jeg igjen vi har kommet og vil fortsette arbeidet med.